Har dit udstyr brug for reparation? Vi tilbyder gratis diagnose. Vi henter og leverer hjemme hos dig, helt uden opkald og besvær. Vi sender dig et tilbud før reparationen, og vi går kun videre, hvis du godkender det. Nemt, gennemskueligt og professionelt. Link i beskrivelsen. For at komme i gang med installationen af dit operativsystem på Lenovo IdeaPad 510, skal du først samle de nødvendige værktøjer. Du vil have brug for en stjerneskruetrækker, en flad skruetrækker, en antistatisk håndledsram og en USB-nøgle med installationsmediet. Sørg for, at din USB-nøgle er korrekt formateret og har det ønskede operativsystem installeret. Når du har dine værktøjer klar, skal du slukke din bærbare computer og fjerne strømkablet. Tag derefter batteriet ud, hvis det er muligt. Dette vil sikre, at der ikke er nogen strøm, mens du arbejder på enheden. Brug stjerneskruetrækkeren til at fjerne skruerne fra bunden af computeren. Vær opmærksom på, hvor hver skrue kommer fra, da de kan være forskellige størrelser. Når skruerne er fjernet, løft forsigtigt bunden af computeren af. Her vil du se den interne hardware. Det er en god idé at rengøre indersiden af din bærbare computer med trykluft for at fjerne støv og snavs, der kan påvirke ydeevnen. Husk at være forsigtig, så du ikke beskadiger nogle komponenter. Nu er det tid til at installere operativsystemet. Sæt USB-nøglen i en af USB-porten og tænd computeren. Du skal muligvis ændre bootindstillingerne i BIOS for at starte fra USB. For at komme ind i BIOS, tryk på F2 eller del-tasten, når computeren starter op. Naviger til bootmenuen og vælg din USB-nøgle som den primære bootenhed. Når installationen starter, følg instruktionerne på skærmen. Vælg det ønskede sprog og klik på Installer. Du vil blive bedt om at vælge, hvor du vil installere operativsystemet. Vælg den relevante partition og klik på Næste. Hvis dette virker for svært, så husk at vi tilbyder professionel diagnose uden forpligtelse. Vores team kan hjælpe dig med installationen, så du slipper for besværet. Når installationen er færdig, vil computeren genstarte. Fjern USB-nøglen, når du bliver bedt om det. Nu skal du konfigurere din bærbare computer ved at følge de sidste trin på skærmen. Indtast dine oplysninger og vælg dine præferencer. Når du er færdig med installationen, er det vigtigt at lave en sikkerhedskopiering af dit system. Du kan bruge indbyggede værktøjer i operativsystemet til at oprette en systembillede eller sikkerhedskopiere dine filer til en ekstern harddisk. Dette vil sikre, at dine data er beskyttet i tilfælde af fremtidige problemer. Husk, at vi også tilbyder afhentning og levering på din adresse, så du kan få hjælp uden at skulle forlade dit hjem. Ingen opkald, ingen kørsel. Vi gør det nemt for dig. Til sidst, hvis du har brug for reparation, tilbyder vi prisoverslag før reparation, så du ved, hvad du kan forvente. Det er en god idé at have en plan for, hvordan du vil håndtere eventuelle problemer, der måtte opstå i fremtiden. Nu er din Lenovo IdeaPad 510 klar til brug. Har dit udstyr brug for reparation? Vi tilbyder gratis diagnose. Vi henter og leverer hjemme hos dig, helt uden opkald og besvær. Vi sender dig et tilbud før reparationen, og vi går kun videre, hvis du godkender det. Nemt, gennemskueligt og professionelt. Link i beskrivelsen.